Okay, hej bloggen. Jeg ville lave en video fredags, så nu laver jeg den nu. Det er fordi, jeg er rigtig travlt, men det fortæller min anden video, så ja. 9. klassens afslutning skal jeg snakke om. Og det var rigtig fint, og jeg synes ikke rigtig, der var nogen, der havde det der småt frækt tøj på, hvor de bare så virkelig billige ud. Der var ikke rigtig nogen, det var nogle rigtig sjove kostymer. Og det startede med, at de kastede karameller. Eller min dag, den var, hvor vi først spillede rundbold. Bare vores min klasse. Så snakkede vi, og så kastede de karameller. Vi fik sådan rigtig mange karameller, men jeg kan ikke spise karameller med en bøjle, så det er lidt kedeligt, men ja. Og så gik vi ud, så gik der sådan en halv, jeg tror vi brugte sådan 45 minutter eller sådan noget på at lave det her karamelkast. Så bagefter så skulle vi ud og spille rundbold. Og det vil sige, der er 3 klasser, så det er sådan 3 kampe i alt. Og så var der til sidst vandkamp. Vandkamp var noget af det sjoveste vi. Jeg tror, vi var 4 piger fra min klasse. Og så var det som 2 drenge, 1 dreng, 2 drenge. Så var med, og vi fik virkelig meget vand. Og min makeup og alt det der løb bare, og jeg var fuldstændig våd og alt det der. Og så var der ikke særlig meget plads på toilettet bagefter, da vi skulle skifte, så vi endte med at skifte sådan skur i skolegården, og så 4 piger der. Det var rigtig sjovt og hyggeligt, og vi har et rigtig godt forhold i vores klasse, så det var rigtig godt lige at være. Og det var en rigtig hyggelig dag, synes jeg. Og så bagefter så var der 3, jeg havde kage med, Alene havde kage med, eller 2 andre piger fra min klasse, kan jeg også huske. De havde også kage med ud over mig, så det var 2 chokoladekage og nogle skummer, så det smagte rigtig godt, og vi havde en rigtig hyggelig dag, synes jeg. Og sådan, så hvis I vil, ikke også, så må I gerne lige sådan kommentere hernede. Ja, jeg kan ikke finde ud af det, når man kommentarer på grædet sådan noget. Hvad er det sjoveste sådan kostume, I så på 9. klassens afslutning? Altså på jeres skole. Og hvis I fik nogle nomineringer, som vi ikke gjorde på vores skole, så må I også kunne skrive dem. Og sådan. Bare lige sjovt, I har oplevet med på 9. klasse skoledag. Det sjoveste afslutning, eller det sjoveste tøj, kostyme og sådan noget, det var nok på vores skole, det var nok enten Mario. Ja, nu kan jeg ikke rigtig huske det. Men det var der var også en tid. Nej. Nej, der var også hold og sådan noget.